Pixeline og Hulen i træet er det nyeste Pixeline-spil med udfordrende og underholdende lege for børn mellem 3 og 7 år. Opgaverne kræver noget af børnene, som har det sjovt, mens de lærer. For Pixeline har rigtig mange venner, og i hulen, der kommer dem, hun kender. Der er mange ting at se, og næsten alt kan ske, når Pixeline først går i gang. Handlingen i Pixeline og Hulen i træet bygger på melodi og tekst i 10 børnesange, som Maria Bramsen har indsunget specielt til computerspillet. Musikken er arrangeret af Simon West. Den er en del af computerspillet på CD-rommen, men sangene følger også med på en musik-CD. Som en ekstra mulighed kan børnene printe tegninger ud fra Pixelines malebog og farvelægge dem. Pixeline og Hulen i træet. Børnenes legekammerat på computeren er tilbage med nye spændende oplevelser.